så er vi kommet til Møn. Jeg hedder Frederik. Jeg hedder Andreas. Og vi skal gå Caminoen. Okay, så vi har fundet et kort. I dag skal vi gå fra Damsholte til Nyord Enge. Det er en tur på 25 km. Det er altså museumsetappen og Enebær-etappen. Så jeg håber, I vil følge med. Den er god. Den er god. Vi fik heldigvis spurgt en lokal, hvor Caminoen starter, og det er åbenbart lidt ned ad den her sti og så til venstre. Så nu prøver vi at finde startpunktet. Okay, vi har nu fundet den her sti. Den er ret bevokset, vil jeg sige. Så er vi kommet til vores første skilt, og så er det bare med at komme ud over stepperne og til Stege, som er vores første stop. Og så har I måske tænkt på, hvorfor jeg har sådan et plaster i panden. Det er simpelthen fordi, at jeg er gået ind i en dør. Ja, det er mega dumt. Der er ikke mere at sige til det. Det er bare mega dumt. Så er vi ved Caminoskilt nummer 2. Vi har gået 2 km nu, og vi er på vej til Næble, som er en af de mindste byer på Møn. Nej, jeg ved ikke. Jeg ved ingenting om den her by, men lad os se. Så er vi gået 5 km, og vi er lige i gang med at tage en pause. Vi flyver noget drone. Det er syvende, der skal filmes. Ja, så er vi på vej til Stege. Nu kommer der et eller andet skilt her. Jeg kan ikke se, hvad der står på, fordi jeg er blind. Men vi må lidt tættere på. Lindemarke. Ja, den er smuk. Så er vi langt om længe kommet til Stege. Der er ikke nogen vabler endnu, og humøret er højt. Så har vi været på Møns Museum og lige fået lidt anvisninger i, hvordan vi kommer videre her på ruten mod Nyord Enge Fuglereservat, som er dagens destination. Vi er klar. Vi er klar. Så er det blevet tid til frokost. Vi tror, vi er faret lidt vildt. Vi har i hvert fald ikke set nogen Caminoskilte i hvert fald en halv kilometer, og det er altså et faretegn. Så nu er vi lige på vej tilbage til det, vi tror er Caminoen. Så er vi tilbage på Caminoen igen. There we go. Der er 3 kilometer til Udby åbenbart. Der skal vi ikke hen. Skal vi det? Jo, vi skal til Udby. Nu går vi jo en del af Caminoen her i dag. Vi har faktisk tænkt os at gå Caminoen i 6 dele, og de andre dele går vi sådan cirka med en måneds mellemrum her hen over efteråret og vinteren.
Nu er vi godt på vej til Nyord Fuglereservat. Vi skal bare over den her ensporede bro over på den anden side. Så er vi der. Til Nyord Enge Fuglereservat, og det er jo simpelthen konklusionen på Caminoen afsnit 1. Tak fordi I så med. Jeg håber, I vil kigge med næste gang, hvor vi går fra Nyord Enge og videre til Møns Klint. Vi ses. Vi ses derude.